Hej og velkommen til Ladecyklens store Black Friday udsalg. Kom med en gang. Vi 20 starter allerede lørdag den 23. november, hvor vi har lavet de vildeste køtilbud. Men det er kun til de hurtige. Dørene åbner kl. 10, så skynd dig ind i vores forretning. Men hvis du ikke kan vente til den 23. november, så har vi allerede nu lavet det vildeste tilbud til dig på vores Norden Storm ladecykel, hvor du sparer over 17.000 kroner. Fra den 25. november til den 1. december holder vi Black Week. Hele ugen kan du finde vanvittige tilbud på udvalgte ladecykler. Både i vores butik, men også på vores hjemmeside ladecyklen.dk. Vi giver konkurrenterne baghjul, og ingen kan matche vores priser. Vi ses til Black Friday.